folkens, det er Kong Kine her, og det her er Trials on Tatooine. Det er super mærkeligt det her med at tale til jer, uden jeg kan se kameraet. Jeg ved godt, jeg kan jo normalt ikke se alligevel, men det føles bare forkert, når jeg kan se kameraet. Og lige nu, der ved jeg, at kameraet er derovre, men alt hvad jeg kan se, det er her en ILMX Lab. Industrial Light and Magic. I don't even know. Anyways, jeg har, det her det er en Star Wars Virtual Reality Simulator. Vi skal have lysværelmen. Jeg tror, det bliver vildt, vildt fedt i hvert fald. Jeg kan vælge imellem. Jeg ved ikke helt. Jeg tror, den står på high quality. Jeg kan gøre sådan noget low quality. Men jeg tror, den står på high... I don't even know. Og headphones, speakers. Jeg tror lige nu, står den på, at vi bruger headphones, og vi har high quality. Men der er ikke andet at gøre, end at prøve os frem og trykke start. Og så finder vi ud af det, mands. For længe siden i en galakse langt, langt væk. Det er så meget Star Wars. Star Wars! Trials on Tatooine. It's a time of rebuilding. Having defeated the evil Galactic Empire, the Rebel Alliance has reformed as the New Republic. Nice! After many journeys to distant corners of the galaxy, uncovering secrets from the forgotten past, Luke Skywalker, det er så meget mig, det tror jeg desværre ikke det, is ready to create a new Jedi Order. One hopeful Padawan is studying the ways of the Force on a distant desert world, awaiting an important delivery from Han Solo. Han Solo, General Solo. Alright, vi er klar, dudes. Vi er mega klar. Vi skal det hele med. Skal det hele med? Bliver det her til mit lysvær? Jeg har kun én controller, fordi jeg tror kun spillet skal bruge én controller. Jeg kan se, den anden ligger derovre. Men den er sådan gennemsigtig, så jeg tror kun, det er med én controller, det er at spille. Vi kunne måske lige gøre sådan her. Lad os gøre sådan her. Vi gør sådan her, så jeg ikke taber den. Så jeg ikke taber den, det er en katastrofe. Åh, det er tusindårsfalken. Jeg er allerede nu forelsket. Og det er så meget Tatooine. Jeg ville så gerne have været med i Star Wars. Altså ikke filmen, men i virkeligheden. Alright. Så det her ligner et eller andet skrotplads, hvor vi står. Hvorfor vi står her, det ved vi ikke. Men vi er her. Og nu har jeg ingen der. Hvor jeg tror kameraet er den der vej. Ikke? Jeg tror. Og spillet kommer garanteret til at foregå den her vej. Men den er ikke, det er virtual reality, dude. Det er svært. Så skal jeg have flere kameraer op og sådan noget. Det kan også være, vi gør det. Nu kommer tusindårsfalken. General Solo. Det føles så mega fedt. Alright. Jeg vil ønske, jeg havde en helt... Ja, jeg kan godt... Det er Solo. Jeg vil ønske, jeg havde sådan en helt gymnastiksal at kunne gå rundt i. Og så det var trådløst. Det kunne have været så fedt. Så kunne vi have gået rundt på den og alt muligt. Det er Chewie. Wow, okay, det kunne ikke lide. Det kunne ikke lide. TIE Fighters. Vi kan ikke gøre noget. Hvad skal vi gøre? R2. Okay. Han Solo har den. They're going down. Alright, det var nemt. Hvad var det? Wow. Får den på os, den her? Kan vi give den en hånd? Hey down there! What do you see? What's the damage like out there? Den sidder fast. Ja. The inverter lifter fell out. What do you mean it fell out? Hvordan, vi kan hjælpe med at få den ned? Den sidder fast. Jeg er lige ved at ramme hende i væggen over hele tiden. Alright. Jeg er lige ved at ramme hende i væggen hele tiden. Hvad for en rød knap? Den er... Wow! Wow! Var det mig? Okay.
Den der. Vi gjorde det, mens. Vi gjorde det. Åh oh, nej. Det er Darth Vader. Det er så meget Darth Vader. Hit all the buttons. Hvordan? Har vi lavet den nu? Har vi lavet den, R2? Crap. Er det min, det der? Oh! Oh! Nej, det kan vi svært ikke. We got this! We got this! Total Star Wars! Wow! Åh, det føles rigtigt, det her! Åh, jeg er ramt! Kom herover, mand, så jeg kan... Åh, jeg fik en! Kom her! Åh! De flyver noget langsomt, de der laser. Det er lige meget, vi har dem. Hvordan skal vi få dem her? Hvordan skal vi ramme? Total Star Wars der. Han er så færdig. Hvis han kommer herover, så er han færdig. Sådan! Ja, det er det, vi skal bruge. I gotta find out where these troopers came from. Chewie set a pursuit vector. Good luck with whatever Luke has you doing down here. Don't let it get to you though. Everyone I've ever met from this planet is crazy. Or dead. But sure that won't happen. Ah! Take care of that droid. Come key! You gotta stop. What is it? Har vi gjort det nu? Har vi reddet universet? Okay, jeg tror vi har reddet universet. Det er gratis, så vi har ikke givet noget for det. Og det er en lysværssimulator. Men det er rimelig kort. Rimelig kort, må man sige. Det var ikke meget, vi ikke prøvede. Oh my god. Ross Markandas Han Solo. Men vi har et lysvær. Det føles så rigtigt. Anyways, dudes, det var lidt mere virtual reality fra min side af. Hvis I gerne vil se endnu mere, så kommer nogle forslag til, hvad jeg skal spille i kommentarerne lige nedenunder. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber helt meget, vi ses i næste afsnit. Jeg har lyst til at smadre noget med det her. No!